Olá? Jo, kom med Gullevej. Nummer 23. Han kommer, ja, du kommer bare der. Jo, vi skal... Hvordan slukker man den her? Hvordan slukker man? Der, okay. Nå, hvor skal jeg lægge den? Gør jeg? Nej, man skal ikke lige i lommen. Der hvor du tog den op. Nej, det er ikke i lommen. Der hvor du tog den op. Her. Nej. Kom. Min telefon! Skal jeg lægge i min lomme? Nej, den skal ikke ligge op i din næse. Nå, så her. Nej, det er i din lomme her. Eller her. Ikke her. Ja. Sådan. Nu skal han komme over på gammel Gullevej. Var det ikke din mor? Nå, Det var en han. min onkel. Det var min onkel. Nå. Han kommer over på gammel Gullevej. Okay, altså der hvor jeg bor. Nummer 23. Ja, der hvor jeg bor, Hvor er ikke? det henne? Det er lige derovre. Hvor er Der hvor det jeg bor. Hvor er det henne? Det er lige herovre. Hvor er det henne? Lige derovre. Hvor er det? Ja, lige derovre. Okay, Godt. kom. Lad os gå. Nej, du skal ikke den vej. Var det ikke derovre? Nej, så derovre. Nå. Skal man bare gå lige ud, eller hvad? Ja, så gå lige ud. Nej. Det sagde, at man skulle gå lige ud. Nej, den her vej lige ud. Nej, ikke den vej lige ud. Ikke den vej, kom. Skal jeg bare gå lige ud nu? Ja. Okay. Vi går ud. Det skal ikke have Nej. Man kan ikke komme videre herfra. Du skal ind her. Det gjorde ondt. Og så bare leve ud på mig. Ja. Og den her vej. Du skal ikke gå så hurtigt. Nej. Og det ikke her, du bor. Nej. Det der lige snart i min bukse. Kom. Jeg får det ned i min bukse. Jeg får det der via sæbe ned i min bukse. Det er ikke sæbe, det er sne. Nå, men jeg får det ned i min bukse. Nej. Det er dit sko. Men jeg bukse. Sko. Bukse. Sko. Ja. Og i mine bukser. Ja. Nej. Strømper. Bukse. Strømper. Bukse. Strømper. Godt så. Og så var det bare lige ud her for mig. Ja. Okay. Nej. Kom her. Nej, jeg kommer i musik. Nå, jeg skal lige have forbi her. Jeg kan ikke gå tilbage. Jeg siger fast. Jeg siger fast. Så du fast? Hvordan går man det? Sohan. Man må ikke sige bøsse. For mig må man gå. Nej. Okay. Det var så Sohan, og det var tak for i dag. Kan du sige farvel, Sohan? Nå. Sohan. Sig farvel. Skal vi den vej? Nej. Vi skal ikke anden vej.